Så mand, først og fremmest så vil jeg gerne sige tusind tak for opbakningen her. I er simpelthen for seje, mand. Tusind tak. I dag der vil jeg gerne dele noget lidt mere personligt igen med jer, mand. Det er en sang til min datter. Og tiden den går sgu for hurtigt. Alt for hurtigt. Jeg ser hende vokse op for øjnene af mig, mand. Og jeg kan snart kunne følge med, mand. Det er en sang, en lille påmindelse til hende. Og måske også til dig. Husk at stoppe op og se dig lidt omkring. For en dag vil du savne det her. Sangen hedder Du kommer til at savne det her. Og den er ude alle steder, mand. 18. maj. Nej. 11. maj. 12. maj. Hold øje, mand. Du kommer til at savne det her. God dag.